Gud har et formål med at forkynde sit ord for os, at vi skal få hans ord at lære og kende, og det er, at vi skal vende om til ham. Men som det står her, hvis vores hjerte dækker var fedt, hvis vi bliver forhærdet, hvis Gud gang på gang har vist sig for os, men vi ikke vælger at følge hans retning, så risikerer vi, at vores hjerte dækker fedt, ikke, eller på trods af, at vi hører, hvad der bliver sagt, og på trods af, at vi ser med vores øjne, så at vi ikke reagerer alligevel. Og det sidste vers, jeg vil læse her fra Apostlenes Gerning 28, er de to vers 28 og 29 i det 28. kapitel. Og der står det, Paulus han siger til jøderne her, derfor skal I vide, at denne frelse for Gud er sendt til hedningerne, og de skal høre. Vi har lige hørt her, at Guds folk, som havde de bedste forudsætninger for at vide og kende budskabet om frelsen og Messias, at de ikke hørte, og de ikke vendte om. Men derfor så skal vi vide, at denne frelse fra Gud er sendt til hedningerne, og de skal høre. Da han havde sagt det, det gik jøderne bort under stor indbyrdes strid. Hvad betyder det, at hedningerne skal høre? Vi kan lige læse en paralleltekst, også i Apostlenes Gerninger, da Paulus også er i dialog med jøderne. Og der står det i det 13. kapitel og vers 46. Men Paulus og Barnabas talte med frimodighed og sagde, Guds ord måtte forkyndes for jer først, og det jøderne henvender sig til. Men siden I afviser det og ikke anser jer selv for værdig til evigt liv, så vender vi os til hedningerne. Og som det står i vers 48, da hedningerne hørte det, blev de glade, og de priste Herrens ord, og alle, som var bestemt til evigt liv, kom til tro. Så forskellen er altså den, der hører, hvilken indstilling har det. Nogle gange kan man være fyldt med så meget kundskab, at man kun kan se i en retning, at man ikke er åben for, at man måske har set noget forkert. Jøderne var ikke villige til at indse det. Derfor gik de bort i stor indbyrdestrid. Mange kristne har så meget forudfattet viden, at de måske ikke forstår, hvad det egentlig handler om. Det handler om, at Jesus kommer til jorden med det formål at frelse os fra synd. Han ønsker at rense vores hjerter. Han ønsker, at vi skal komme i tilbage til det oprindelige forhold til Gud, da vi igen kan leve ansigt til ansigt med ham. Og han ønsker at gøre det. Han ønsker en proces i vores liv, da vi skal vende om. Og som vi læste i går, på grund af omvendelsen, så vil vi følge Guds lov. Så vil det være en glæde for os at følge Guds lov. Og det her, når hedningerne hørte det, dem der virkelig levede i skidt og meget, da de kunne se det, det her liv, som de lever, som de har det dårligt med, at det endelig var et budskab, som handlede om, at man kunne vende om og få et andet liv, at man kunne ikke behøve at leve i synd på den samme måde, så glædes de og vendte om. Men jøderne, de sagde, at det kan ikke lade sig gøre, det er jo teoretisk. De gik bort i stor indbyttestrid. Risikerer vi, kære medkristne, at vi også går bort i stor indbyttestrid, fordi vi ikke indser budskabet om, at Gud ønsker, at vi skal vende om, og at Gud ønsker at rense os for synden. Bed Gud i dag om, at du ikke, når du hører budskabet, må blive vred og begynde at strides, men at du må vende om og ydmygt tage imod Gud i dit hjerte.